Yes, jeg har hvid forlygt. Jeg har forlygt. Der har ikke været på min forlygt på min cykel der i over 2 år nu, for det gik i stykker. Og nu skal jeg også lys. Så jeg har det sådan åndssvagt hele tiden. Og det er derfor, jeg er svært ved at komme videre med mit liv, jo. Min morgenvideo er heller ikke færdig, men jeg står lige her, om jeg skal nys eller ikke nys. Det skulle jeg så ikke lige meget tæt på. Jeg skal putte min morgenvideo op nu. Jeg står lige og skal lave en anden video, men så skal jeg til at lave noget andet. Jeg kan ikke rigtig kan komme videre med mit liv på en eller anden måde, fordi mit liv er blevet så åndssvagt på en mulig måde. Yes, jeg vil prøve at sidde og forsøge at få min morgenvideo offentlig. Og jeg er lige vågen, jeg er søvndrukken og tørstig, og jeg skal også ud og drikke, så jeg forsøger at lave en video om det her forløb, men jeg skal lige lave alle de andre ting først. Klokken er 7:08, så jeg vil lige uploade, jeg har lige lavet en video om min vægt, som jeg også blev afbrudt af, fordi jeg skulle lave alt muligt andet, som fandt den der forløb. Der er noget, der faldt på gulvet og sådan. Nu er jeg tørstig, nu skal jeg have noget at drikke. Så jeg har sådan en hvid forlygt. Jeg vidste ikke, jeg havde den anden. Så lad os lige prøve at åbne den pakke, og jeg kan få bare et eller andet på mit styr. Inden jeg får taget mig sammen, så skruer den der forlygt på. Ej, jeg skal bare skrue til det her på stedet, hvor man normalt putter en forskærm på. Jeg tror, den skal sidde ind der, så jeg skal bare have noget til at skrue den på. Det er ikke sikkert, at den passer sådan, enten for kort eller for lang, eller så der er hele tiden noget, der skal være i vange. Eller jeg må til cykelhandleren, når jeg har fået mine penge, så må jeg spørge, om de har en forlygt, som jeg kan sætte på mit styr, uden alt muligt mærkeligt. Så må jeg til min cykel spørge, om de har noget, der kan sidde på mit styr. Et eller andet forlygt, som ikke skal skrues på alt muligt mærkeligt måde der. Så, men det er nok sådan noget, jeg har her måske. Jeg tænker på at få den til at virke. Jeg står lige her og forsøger at få noget drink. Nej, jeg har nogle... den skal sidde der, hvor... der, hvor en forskærm sidder, skal bare sættes ind, og så skal den lige spændes. Så nu ved jeg ikke, hvor de der bolde skal sidde. Skal nok sidde på den her måde, på den måde her. Så skal lige finde det, jeg bruger til min drone. Så man kan ikke gøre sådan noget med en hånd. Det ligger sådan noget der. Jeg har ikke nogen steder at stille mine ting og sådan noget. Jeg har sådan noget værktøj som de her. Om den passer der, skal bare finde noget der passer her. Så. Så nu skal jeg tage noget med ned i kælderen, der kan skrue. Så den er for lille. Den er for stor. Og den her passer nok. Den passer den her. Brug den her nøgle her. Det er en nummer 8. Så den der passer her. Så det var en heldig nok her. Så jo, nu glemte jeg den her. Thank you.
Men ellers må du cykelhandleren, ellers bare cykelhandleren, om han har et eller andet. Så på, nu er jeg tørst igen allerede nu. Så jeg er ligesom sådan en eller anden patient på en lukket afdeling, der tror han ved, at han er ude i Sahara og ørken, så han skal drikke hele tiden for ikke at dø eller sådan. Så jeg er så helt unormalt meget tørstig. Så men det er så godt nok, fordi så ja, mange ældre mennesker, de får ikke nok væske. Fordi de så bæller 2 liter kaffe hver dag. Sådan ældre damer, der bare sidder og drikker kaffe hele dagen og ryger smøger, de får også ikke noget vand og sådan. De bliver sådan helt dehydreret til sidst. Ja, det er ikke nok at drikke bare 2-3 glas vand på en dag, jo. Skal vi have 2-3 liter hver dag, jo. Ej, sådan en gammel spinkeldame der på over 80, de har så ikke kræfter til at stå og drikke 10 glas vand og sådan. De drikker måske 2-3 glas vand og sådan. Så kaffe, men det er altså ikke nok at drikke 1 liter vand hver dag, jo. Og sommeren og sådan, der er også mange hjælp, de bliver som vand. Sommeren, ikke? Så kollapser de. Hun er dehydrering. Jeg skal godt drikke det sidste, men det er ikke bare sådan en sat. Der er jo sådan nogle gange nærmest sådan en halv liter. Og så op, og drikker lige satten, men der er så 2 liters flasken. Sat der er sådan en halv liter og sådan nogle gange. Så er jeg altså lige vågen, der kan lige stå over bunden en halv liter cola nu. Jeg kan ikke drikke mere, det er også iskoldt, jeg kan ikke drikke mere. Lige nu, men så lige stå og tage den over på gangen, ja. Jeg er ikke færdig med min forlygte, jeg skal åbne den der. Jeg skal åbne den her, men på den til at virke den hvide der. Men jeg skal lave alle de andre ting også, jeg har sikkert også glemt at skrue ned for varme et eller andet sted. Det er så for sent nu, for nu har vi luft ude. Nej, så vil jeg lige uploade det her, så vil jeg begynde at læse det der på Wikipedia. Jeg vil gøre det om lidt. Så lad os lige se, om jeg kan få lidt luft ud af det her. Men den her, den skal også uploade den her. Det er min, jeg skal bare mig om 2 uger. Det er et video her. Men den her virker. Når jeg skal ned, skal bare skrues på her. Og det er, så, det er ikke sikkert at komme til, fordi der er hele tiden noget, der sidder i vejen selvfølgelig også. Man kan ikke så gå hånden på andet, men det er ikke sikkert, at jeg kan komme ind her. Jeg var ikke klar over, at jeg havde den her, så den heller ikke åbne. Jeg skal også have en sakse, så man kan ikke bare lige sådan åbne sådan noget. Fordi de sidder jo helt super godt sammen. Så derfor så bliver den her engang, så vi kan nå det på video. Og nu skal jeg også pusse min næseløber og sådan noget hele tiden. Først fordi min næseløber, jeg skal toilet og alt åndssvagt ting hele tiden. Så jeg så vidste ikke, at jeg havde den her. Ej, jeg har trukket min cykel om natten flere år. Fordi jeg ikke har noget. Jeg har en baglygt. Så det er sådan nogle holder her. Men jeg tror faktisk, der sidder inde i forvejen. Der sidder sådan en holder her. Jeg har sådan en holder her på mit cykel.
Og den her skal så se, der har nogle batterier i. Så et spørgsmål, hvordan åbner man den? Ja, man tænder her. Man kan ikke det er enormt besværligt for mig sådan noget her. Fordi først skal jeg finde ud af, hvordan åbner den her. Som jeg ikke, for først, jeg kan ikke åbne det med. Skal der to batterier i. Det er så de små der. Har jeg så nogle af dem? Nej, det har jeg sikkert ikke. Og så skal jeg til at finde ud af, hvor køber jeg, hvad er for nogle batterier. Hvad størrelse er der sådan. Som jeg havde et eller andet. Der er noget, der kan lyse her. Der ligger også noget der. Der er ikke nogen batterier der. Nu skal jeg prøve at tage nogle batterier ud af den her. Jeg kan ikke huske, hvad størrelse der er. Jeg tror, den der hedder 3x A. Det kan være, at de er endnu mindre. Jeg har også noget til min... Jeg har noget batterier til mit køkken også. Jeg havde nogle kasse med batterier. Så. Så, men jeg er så også lige vågen. Jeg kan slet ikke overskue det der nu. Hvor står så det hen? Hvor det hen? Jeg har noget kasse. Det står her, så måske ikke der. Står min batterikasse, men det kan jo ikke være her i jo. De er jo alt for store. Det er så... batterier, de er jo alt for store batterier. Så jeg har også nogle batterier til min drone og sådan noget. Jamen det bliver så bare to en video på en halv time, fordi jeg kan ikke gøre sådan noget. Jeg kan ikke finde ud af at gøre sådan noget. Når jeg helt sådan sengkrummet tørstig, og så skal jeg lyse, og jeg kan ikke finde mine ting og sådan noget. Jeg har nogle batterier her, som jeg brugte til min drone. Et eller andet sted, jeg skal bare tid til at finde det frem og sådan noget. Ligger her, nu så lige stille, knækker kassen her. Så hvad er det for nogle batterier, det ved jeg ikke jo. Nogle små batterier har jeg slet ikke. Jeg har slet ikke sådan nogle små batterier, man bruger. Det er AA-batterier. Der er sikkert noget, der hedder AA3A. Nu skal jeg stille ud kameraet, for jeg kan ikke gøre sådan noget med en hånd. Så det var i hvert fald ikke særlig smart og og have cykellygter, folk ikke kan købe batterier til. Det hjælper mig ikke særlig meget, i hvert fald står der, ja det er AA, 3x A. Så det skal jeg have købt i Lidl. 3x A batterier, men det kan være, at vi kan tage dem herfra. Hvis man kan finde ud af, hvordan det er, man kan ikke se, hvordan man åbner dem. Eller man kan skyde, der er noget der. Jeg kan alligevel ikke komme på, lad os tage dem ud så. Så det vil da være meget smart. Hvis vi lige kunne lave en lygte ud af det her, så spørger vi, hvilken vej den skal vende her. Så har vi i hvert fald noget lys på. Plus er der et ekstra batteri. Ja, så nu kan jeg ikke lukke den. Så, men alting skal jo så være så besværligt som muligt.
Så nu kan jeg klukke med den her, så lad os få smidt noget derude, så holder den til den her. Lad os så putte, jeg tror jeg har en mere. Og den her skal også have en, den bliver skruet, den kan jeg skrue på med hånden her, så. Og den her, det er noget andet, det er til bagløb. Jeg har en bagløb, så lad os gemme den her også. Og et batteri, og den her, så lad os putte de to ting ned i en pose.